Hvor langt er der egentlig sådan igen? Ikke ret langt. Hvad er det egentlig, vi skal ud til? To fyre, vi synes er meget narko. Okay, hvad skal vi gøre ved dem? Bare den sædvanlige procedure. Okay. Ham, der kører det her af os, ja. Han er villig til at give 500 kroner gram. Så... Og vi har 2 kilo, så det svarer til, at vi får faktisk 1 million kroner. Vi kan få til at tjene kassen på det her pis. Men hvornår kører vi? Vi skal lige pakke sammen, så der, jeg tror, der vil gå... Hvad? Hvor er han? Pis! De har løg med os! Kom så hurtigt! Pak sammen! Kom så! Hold on.